Hva er det til? Det er angående 1864. Åh, nej, det går ikke. 1864? Det var et stort spørgsmål. Det betyder krigen, der var i 1864. Dumm Krieg. Und nur Frau Dübel. Ich glaube, es ist ganz schlecht mit mir, weißt du, ich komme nämlich aus Baden-Württemberg. Det er ligesom det Dübel er kendt for, jo. Jeg synes i hvert fald, det er vigtigt at markere det, og at vores unge mennesker også ved, hvad det handler om. Det er jo historie. Vi har muligheden for netop at genfortælle det her, den her begivenhed 1864 på en ny måde. Og det kan vi gøre kunstnerisk. Men jeg tror, vi kan give befolkningen i regionen nogle nye indsigter og nogle nye blik på både deres historie og også i virkeligheden deres nutid og fremtid. Og det synes jeg er vigtigt som kulturinstitution at bidrage med på den måde. Altså jeg kommer til at arbejde med billedprojektioner, videoprojektioner i hele salen, sådan så man oplever salen, kan man sige, som et levende rum af billeder og udtryk. Og det kommer til at fylde rummet sammen med musikken. Så det er jo, at noget 64 er i den forstand ikke overstået, fordi det kan komme igen i morgen. Ikke? Hvis man ikke ved noget om, at det allerede har været, så kommer det igen i morgen som noget helt nyt, som man slet ikke ved, hvad. Men altså, hvis man ved, hvad det er for noget, så kan man måske forhindre det at komme igen i morgen. Ikke bare her, men måske også de andre steder, hvor det faktisk foregår lige nu. Ikke? Das äußert sich vor allem in der Entwicklung der vergangenen 150 Jahre, in der wir uns ja bewegt haben von einem Gegeneinander zu einem Miteinander und zu einem Füreinander. Das heißt, die ganze Art und Weise, wie wir miteinander umgehen, wie wir miteinander sprechen, kommunizieren, kooperieren, das ist ganz entscheidend auch von der Geschichte geprägt, die ja in den Schleswigschen Kriegen auch ihren Ursprung hat. So, i stedet for at se det som et forfærdeligt nederlag, kann man også se det som en forløsning. 1864 i dag rummer jo både den her tabshistorie, men på en eller anden måde også, kan man sige, kimen til positive muligheder i fremtiden. Just for one day.